siger... Velkommen til finalen i Kongerigets Klogeste. Tak. Men der er en af jer, der har ret. Og det er dig, Mathias. Det rigtige svar, det er 16. Ja, ja. Nej. Ikke igen, mand. Det er for dårligt, mand. Jeg kan ikke slette det nu. Det er skidt. Mathias, hvad skete der? Du så meget frustreret ud. Du ja, jeg trykkede forkert. Du trykkede forkert? Ja, for jeg tælte kun messinginstrumenter. Der var også en fløjteting. Ja. Den glemte jeg at få med. Ja. Men Mathias, du var tæt på, for du manglede en trækperson. Det var 159 gange 2 for det rigtige svar. Det er 318. Ej, var der to, mand? Ja, der var nemlig to. Det er kraftigt, men godt gået. Hvilken bil kørte Christine? Lisa? Mm. Hun kørte med i en... Volvo. Sys! Det var en Fiat. Det var nemlig en Fiat. Ja. Kært. Mathias? Trille. Kært. Og her. Hvilken ugedag kom Christine til Sverige? Mathias? Torsdag. Nej, for der sidder en mand med strikhue. Hvilken farve er hans t-shirt? Satans. Hvilken tegneserie? Lisa? Spider-Man. Satans. Det er nemlig Spider-Man, der lusker rundt bag. Han er lidt tålmodighed. Ja, man bliver stresset, når man står ved siden af Mathias. Jeg hører dig. Det sidste spørgsmål kommer her. Hvilken europæisk storby står med guldbukse? Sys? Paris. Det er nemlig rigtigt. Ja. Spøgfuld. Nej, hvad helvede i satan, der var det. A er forkert. Det rigtige svar var B. Hey, sagde det ikke, mand. Tilbage. Hvor mange firkanter er der? Mathias? 4. Nej, hvad er det? Det er forkert. Fuck og satan, mand. Svaret var B, der var 8. Ja. Det er okay. Det er okay, Mathias. Mathias? C. Forkert. Det var B. Nyt spørgsmål. Mathias? 84. Det er rigtigt, Mathias. Sådan, mand. Indsæt de manglende ord og fulde en ordsprog, Sys. Selv ikke skinnet før bjørnen er skudt. Nemlig. Fanden, mand. Sys. A. Det er rigtigt, Sys. I følges ad. Hvor mange firkanter er der? Mathias. A. 5. Nej, hvad fanden sker der, mand? Forkert. Det var C. 11. Ej, hvor er det dumt. Tag et spørgsmål mere. Mathias. 9. Det er forkert, Mathias. Det rigtige svar, det var 6. Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Hvilket land står her på? Sys. Bangladesh. Det er nemlig rigtigt, Sys. Hvad vil du gøre nu? Nej, jeg bliver sgu nødt til snart at svare. Det er jo det. Ja. Du ved, hvad der er på spil, Mathias. Ja, ja, ja. Held og lykke begge to. Ind i zonen. Næste spørgsmål kommer her. Indsæt de manglende ord og fuldend. Sys. 7 tror, hver mand stiller. Det er nemlig rigtig, Sys. Det er nemlig rigtig, Sys. Sådan. Du kommer til Kongerigets Klogeste 2014. Mathias, kom ned til os. Tillykke, tillykke, tillykke. Tak. Godt gået. Tak. Hvordan har du det? Fantastisk. Var det hårdt? Ja. Er det lige nu?